Nu skal vi til en lidt mærkelig historie. Vi skal nemlig møde en mand, der ikke må se sin lille søn på 3,5 år. Primært fordi han aldrig har haft mulighed for at se ham. Det vil moren nemlig ikke have. Alligevel så skal manden betale børnebidrag. Er de forvirret? Så prøv at se med her. Jakob Munk er 43 år. Han er far til en søn på 3,5. Hver måned sender Jakob Munk en check til sin søn. Det er den eneste kontakt, han har med ham. Han må nemlig ikke se ham. Historien om Jakob og hans søn begynder i 1988. Jakob møder en kvinde, de flytter sammen, og hun bliver gravid. Sammen går de til fødselsforberedelse, og Jakob er med til fødslen. Da sønnen er 7 uger gammel, bliver forældrene uvenner. Moren beholder sønnen, og Jakob søger samværsret. Men han får nej. Både i overpræsidiet og civilretsdirektoratet. Du har ikke kendt din søn længe nok, lyder begrundelsen. Alligevel forsøger Jakob at komme i kontakt med sin søn. Men moren går til politiet, og Jakob får polititilhold om at holde sig væk. Jakob forsøger nu igen at få samværsret. Og i december 1990 siger overpræsidiet ja. Alligevel kommer Jakob ikke til at se sin søn. Moren kommer ikke med barnet på de aftalte tidspunkter. Hun anker i stedet sagen til civilretsdirektoratet og ender med at få ret. Jakob må ikke mere se sin søn. Jakob, din søn er nu 3,5 år. Hvornår har du sidst set ham? 20. september sidste år. Hvorfor har du ikke set ham siden? Jeg har haft polititilhold fra oktober og har derfor ikke haft mulighed for at opsøge moren. Og moren ønsker åbenbart ikke, at jeg skal se mit barn. Anders Pille, du er en af de mennesker i Aarhus Statsamt, der træffer afgørelser i den her slags sager. Ja. For mig lyder det her helt urimeligt. Altså, det er svært at sige. Jeg synes ikke, det er urimeligt, at man skal betale penge til sine børn, men det har heller ikke noget at gøre med, om nej, det har det sådan set ikke, men man kan sige, at man får lov at se dem. Men jo, jeg synes da også, det er urimeligt. Det er absolut bedst for alle børn, at de får at se deres far også. Men der kan i høj grad være grunden, der gør, at man ikke synes, det er det for det her barn. Ja, og grunden er jo i praksis dem, at hvis moren siger, at barnet skal ikke have lov til at se sin far, så nægter man simpelthen faren at se barnet, eller rettere sagt, i det her tilfælde, min søn Mads, at se mig. På trods af, at jeg har set ham masser af gange, de første 2 år har jeg været sammen med ham næsten hver 14. dag, nogle gange har jeg måttet opsøge moderen, uden jeg var inviteret, andre gange er jeg blevet inviteret, og vi har haft et, synes jeg, rart samvær. I hvert fald til sidst, så blev hun så træt af det, så du fik et polititilhold. Ja, lige nøjagtigt, da hun fandt ud af, at hvis det fortsatte på den måde, så kunne jeg få en samværsret. Så fik hun rådgivning hos en advokat og forskellige steder, og så fandt hun ud af, at hvis hun ikke får stoppet det her nu, så kan hun risikere, at faren får samværsret. Men Anders Pille, hvad er det for nogle hensyn, når I træffer afgørelse af den her slags sager, hvad er det så for nogle hensyn, I tager? Det er hensynet til barnet, først og fremmest. Det skal det være. Men barnets tarv, det er også, at det har det godt i det daglige. Og det vil sige, at hvis man generer moren, hun føler sig generet, provokeret, så vil det gå ud over barnet i det daglige. Og det er der, vi kan komme ind og sige, at så er det bedre at få stoppet det. Jamen, så kan moren jo i princippet med jeres hjælp sabotere farens ønske om at se sit barn. Måske, men jeg vil da hellere sige, at enhver mor kan, hvis det virkelig går hårdt til, sabotere samværet med eller uden vores bistand. Uanset om vi fastsætter noget, så kunne hun sabotere det alligevel. Det vi prøver på og håber på at udvirke, det er, at forældrene selv kan finde ud af ordninger. Og det var præcis det, I egentlig var i gang med, det var også det rigtige. Nej, det var det lige præcis ikke. Vi havde, der var blevet idømt en samværsret, eller hvad man skal sige, det havde overpræsidiet vedtaget. Så går der 2 måneder, hvor jeg har samværsret, hvor jeg skulle kunne komme og se min søn hos møderhjælpen, hvor jeg absolut ikke skulle kunne hverken genere moren eller noget som helst. Moren kommer ikke en eneste gang med ungen der. Hun har accepteret, at hun ville komme med barnet. Hun gør det bare ikke, fordi hun bliver rådgivet af forskellige advokater til, at så kan du risikere, at han fortsat har samværsret, når vi nu kører den op i civilretsdirektoratet. Jeg skal lige sige til seerne, at vi har bedt den her advokat, som du omtaler om at være her i aften, hun har ikke ønsket at være med i programmet. Mere for lige at sætte tingene på plads. Det er ikke fordi, vi ikke vil høre modparten. Nej. Jeg kender heldigvis ikke din seer, det vil jeg heller ikke gøre. Men det, jeg sagde før, at du var inde på det rigtige, så det rigtige, det var det tidspunkt, hvor I var enige om, at du kunne komme og se barnet en gang imellem. Mm. Det er der, det rigtige er. Altså at finde ud af ordninger selv. Jeg tror, at det, du skal gøre, det er at komme og tilbyde din hjælp over for moren.
Det der problemet, det er jo, at hun har følt sig krænket. Jeg forærede ham en plastikhammer, som man kan fløjte i til sin fødselsdag. Ja. Det medførte, at jeg blev hævet til politiforhør i 2 timer og truet med en større straf, fordi jeg i den grad havde lavet et alvorligt overgreb mod min søn Mads. Jacob, hvis du ser på situationen, som den er i dag, hvilken glæde har din søn så i virkeligheden ved at se dig nu? Han kender dig jo stort set ikke. Altså, min søn har jeg set løbende lige indtil han blev 2 år gammel. Hver eneste gang, jeg gik ud af døren, så hylede og skreg han over, at jeg ikke var der mere, og var tilsyneladende fantastisk glad hver eneste gang, jeg kom. Så jeg ved ikke, hvor lang tid et lille barn kan huske, men det er jo klart, hvis man er i stand til at, som jeg oplever det, kidnappe børn, forhindre dem i at se deres forældre gennem længere tid, jamen så vil de da glemme det. Men på et eller andet tidspunkt går jeg ud fra, at min søn han kommer i tanke om, at jeg har nok også en far, og ham har egentlig lyst til at se. Synes du, Bille, at I forvalter den her, når vi hører en aktuel sag som den her, at I forvalter det her regelsæt rigtigt? Ja. Ja, det synes jeg. Vil du argumentere for det? Jeg så spørge en gang, hvordan kan det så være, i Sverige er der 12 gange så mange børn, der får samværsret med deres forældre, som der er i Danmark. Er det fordi, at svenske børn de har en anden mentalitet, end danske børn har, eller hvad? Nej, det er det ikke. Det er fordi, reglerne er anderledes. Ja, nemlig. Reglerne her i landet er faktisk sådan, at alle børn automatisk, eller alle forældre har automatisk samværsretten deres børn. Så det er ikke der forskellen ligger. Forskellen det ligger i, hvordan det bliver administreret. Men er det en slags gordisk knude? Fordi hvis jeg forstod det rigtigt, så er det, hvis moren ikke ønsker, at faren skal se barnet, så kan hun i princippet med jeres hjælp... Ikke med vores hjælp. Nej, man kan sige, at det gør jo ikke. Vi holder meget stærkt på, at der skal være samvær i stort set alle sager. Men der er enkelte sager, hvor vi ikke gør det. Det er rigtigt. Men er polititilhold ikke en meget voldsom handling over for en far, der ønsker at se sit barn? Nu er det ikke os, der giver polititilhold. Det er politiet. Og det gør det kun, hvis der er en skrap grund til det. Altså, hvis man virkelig har fået den anden til at føle sig i hvert fald generet kraftigt. Generet, det er bare, at man går op og siger, jeg føler mig generet, fordi barnets far igen og igen kommer og generer mig. Realiteten er jo, at jeg kommer for at forsøge at besøge mit barn. Men det, du må acceptere, det er, at hun står stærkest. Det er hende, der har barnet. Og det vil sige, at du skal prøve så vidt overhovedet muligt at komme og tilbyde ikke dine rettigheder som far, men derimod tilbyde hende din hjælp. Jamen, det har jeg gjort gennem 2 år. Det resulterede altså, at polititilhold dengang fandt ud af, at jeg kunne få samværsret, hvis jeg fortsatte med at tilbyde min hjælp. Hvem er det, der bliver taber i den her sag? Hånden på hjertet. Har du gjort et eller andet, udover at opsøge eller ønske at se din søn, som kunne berette til et polititilhold? Altså, moren og jeg, vi har skændt mange gange, tit og ofte, og moren hævder, at jeg skulle have truet hende. Det har jeg ikke gjort på noget som helst tidspunkt. Jeg har heller ikke slået hende, jeg har heller ikke generet hende. Men altså, det er jo ikke en dom at få polititilhold, det er bare en administrativ afgørelse. Det kræver bare, at man går op et antal gange til politiet, i hvert fald i København. Så siger de, det er fint, de bliver åbenbart generet, nu skal vi nok sørge for, den her væmmelige mand, han ikke kommer og generer dem mere. Og så udelukker man barnet fra at se sin far, og barnet bliver selvfølgelig ikke spurgt. Anders Bille, kan du som jurist, vi har talt med masser af fædre, der er i en situation, eller den, som Jacob er i. Kan du sige noget om, hvad de skal gøre? Du har fortalt, at Jacob skal tilbyde sin hjælp. Han tror ikke meget på, at det skulle hjælpe. Nej, men altså det bedste, man kan gøre, det er at få moren til at føle sig tryg ved en selv. Det vil sige ikke komme med masser af henvendelser på et tidspunkt, hvor hun siger, at hun føler sig generet af det. Uanset hvor godt de er ment, så vil de virke ødelæggende for forholdet. Det gælder om at få moren til at føle sig tryg. Fortælle, at det drejer sig om, det er barnet. Fordi vi mener sandelig også, at det er utrolig vigtigt for barnet at have kontakt med begge sine forældre. Og det hvorfor er gør man så ikke noget for at bevare samværsretten, for at sige, at de mødre, der ikke kommer med deres børn, i der, hvor der er fastsat samværsret under neutrale omstændigheder, for eksempel hos mødrehjælpen... Det er formentlig i sidste ende et politisk spørgsmål, som næppe Anders Bille kan svare på. Altså, I kan jo blive ved med at diskutere lang tid nu, og det er jo din sag, men det er jo også en principiel sag. Der vil jeg egentlig godt lige have seerne med en telefonafstemning. Så hvis vi siger tak for det. Så skal vi lige sige tak til jer, for at I kom, inden vi tager seerne med. Vi kan godt blive godt vil have jeres mening om, det er spørgsmålet, skal fædre have lovmæssigt krav på deres børn? Og hvis I siger ja til det, så skal I ringe på det her nummer 37 11 11 11. Og det her nummer 37 22 22 22, det er for dem, der siger nej. Og vi spørger altså, skal fædre have lovmæssigt krav på at se deres børn?
Og så skal jeg også lige sige, at telefonerne er åbne en time frem, så I behøver ikke at kaste jer hen over dem med det samme. Og der er også det smarte ved det nye system, vi har fået, at selvom I hører den der optaget tone, så er jeres opkald registreret, så det kan I også være helt rolig for. Og,